Brugerprocessen er nu nået dertil, hvor de første 12 møder er blevet afholdt. Der har været 2 møder i hver af de 6 grupper, som starter processen op. Vi har set på flows ind til de forskellige områder, det vil sige patient- og personaleflow ind til OP-området, ind til FAM og ind til sengestuer for eksempel. Der har jo været en fantastisk energi på møderne. Folk har været sammensat jo på tværs af afdelinger, specialer og funktioner, og det i sig selv er jo på mange måder noget nyt, men også noget af det, der giver os en helt enorm energi på møderne. Ja, så vi har kun mødt gode, engagerede medarbejdere, som giver relevant input til byggeriet. Så vi føler virkelig nu, at vi er kommet ind et sted, hvor vi kan hente noget viden ud, som er med til at kvalificere både hvordan vi skal disponere arealet, men også hvordan funktionerne i det fremtidige byggeri skal placeres. Det næste, der skal ske, det er, at vi i grupperne her i første omgang begynder at se på udformningen af de forskellige rum. Vi dykker ned i rummene og siger, hvad er det for nogle funktioner, vi skal have tænkt ind i rummene. Og det er noget, vi kommer til at arbejde med, blandt andet ved at bygge med Lego. Men vi skal også have en fornemmelse af, hvor mange kvadratmeter rummene egentlig har, og hvordan det føles. Og det har vi tænkt os at bruge tape til at måle det op, og så kan man gå ind i rummet, ligesom at få en fornemmelse af, hvor stort det bliver. Personligt i brugerprocesteamet har vi godt nok været overrasket over, hvor stor energien har været, men også hvor meget energi vi ligesom får tilbage af at være sammen med alle de her engagerede mennesker. Så nu ser vi frem til at komme i gang med den næste runde, og ikke mindst starte i loop 2, hvor vi dykker ned i en række af specialfunktionerne.